og stået og købt slik og sådan noget, og kigget på bladet. Jeg har så bare ikke købt tegnesager, fordi det var for dyre. Jeg har så købt bare lidt slik og sådan noget. Men nu har jeg haft måske en sodavand. Men blade og tegnesager er ikke noget sådan rigtigt, jeg kan huske. Det er noget, de voksne må have købt til mig så, fordi det har jeg ikke haft penge til. Jeg kan så bare ikke huske, at jeg har haft nogen som helst tegnesager. Som en Anders Sand. Vi har nok haft nogle Anders Sand-blade i barndomshjem, men det er ikke sådan kæmpe bunker af... Ikke sådan nogen som de her kæmpe bunker af en mulig tegnesager. Der er en masse gorillaer på stedet, det må jeg høre lidt mere om. Disse gorillaer, der er tilbage i området, opfører sig meget mærkeligt. De har sat flere indfødte landsbyer i brand. Og angrebet hvide, der er slået sig ned i området. En farmer gjorde en sælsom opdagelse. Simpelthen en abe med en maskinpistol. Se, en gorilla skyder med en maskinpistol. Vi må straks flygte herfra. Jamen, de vil da nok få lidt svært ved at få ammunition. Grok, grok. De fordømte gorillaer kaster også med håndgranater. Farmerne måtte snart fortsætte til fods for at komme i sikkerhed. Jeepens motor satte måske også ud som flynes. Jeg kunne se det trykke, for de der bisserne også er gået helt hen her. Så er der gået helt kuk i det tryk her. Netop. En mystisk kraft ramte lige pludselig køretøjet. Oberst Baxter fortæller flere detaljer, og så Leutnant LaPierre mente, at de var villige til at hjælpe os med mysteriet Kalar. Lidt senere tager Kalar afsked med Pamela. Bison blev reddet. Panorama. Nu ved jeg ikke, hvorfor der lige pludselig står det her. Så står der millioner af bisoner. Jeg ved ikke, hvorfor det. Bison blev reddet. Panorama. Jeg ved ikke, hvorfor PB kom hen. Jeg ved ikke, hvorfor det er her lige pludselig her. Lad os da bare læse det, men der er så meget tekst, selvom der er så lille her. Millioner bisoner strejfede århundrede om på Amerikas prærier. De forsynede indianer med føde og skind til klæder og telte. Men nybyggernes fremtrængen mærkes en nedgang i bestanden. Ved de store jernbaneanlæg over kontinentet skulle der skaffes kød til arbejderne. Hertil ansættes jæger, en af dem, der nedlagde særlig mange, fik tilnavnet Buffalo Bill. 1870'erne satte det hensynsløse udryddelse ind. Skindjæger, der årligt solgte 2 millioner skind af 1 dollars per styk, tog kun skindet og lod resten ligge. Knoglerne blev senere samlet og solgt som gødning. 100 skeletter gav 1 tons. Det solgtes for 8 dollars. Jernbane arrangerede jagtture, hvor sportsmænd kunne skyde bisoner fra vognene. Nå, det er så nummer til, jamen der er sin bisonjagt, de kørte togene ud der, så stod de bare plaffet dem ned her. Udslettelsen af bisoner tog sultedøden fra indianer. Et
kongresmedlem erklærede Kylens af Indianas spørgsmål vil være løst, når den sidste bison var skudt. Det var en af årsagerne til Indianerkrigen i 1976 med frygtelige massakre. 3. Det her. Omkring år 1900 fandtes mindre end 1000 bisoner. Private mennesker satte for at redde dem og fik opbygget stammer af racernes racerene bison, blandt andet fra zoologisk haver. Denne bestand er dog vokset til ca. 15.000, der færdes i USA nationalparker. Så det er jo så nærmest udryddet flere millioner bisoner. Millioner bisons okser. Nå, så er der noget mere her. Sandheden om Hans og Grete. Panorama. En tysk amatørarkæolog, George Ossig, hævder at have fundet resterne af heksens hus og have bevis for, at Hans og Grete har levet. Efter optagelser af gamle arkiver og eventyrtekster søgte Osrik et bestemt hus i skovene ved Würzburg, hvor ifølge traditionen en heks skulle have levet. Det eksisterer nu for 100 år siden. I 1962 fandt han ikke blot fundamentet til huset, men også fire bageovne. Han fandt fire bageovne. Ved udgravninger fandtes udstyr til bageriet, forstenede honningkager, opskrifter, og i en af ovne det forkullede skelet af en 30-årig kvinde. I gamle retsprotokoller, fandt også ikke, at huset havde tilhørt en Katharina Sratia, der for at undgå en besværlig tilbeder, en 24-årig bager, Hans Melser fra Nürnberg, havde slået sig ned i det ensomme beliggende hus i skoven. Hun har simpelthen haft sådan en stalker, der havde hele tiden opsøgt hende og forfulgt hende og alt muligt der. Hvor hun får bygget fire bageovne. Nummer 2. Hvor havde hun fire bageovne her? Den foretagsomme pige blev snart landskendt for sit bagværk, især sine honningkager. Det er på den tid var en nyhed, at det var disse opskrifter, Hans ville besiddes af. Hendes ry vagte han som sund, så i 1647 angav han hende som heks. Hun blev anklaget for at have lokket mennesker ud i skoven til et hus, låst dem inde og spist menneskekød. Trods pinlig forhør nægtede hun alt og måtte til sidst løslades. Ja, hun er simpelthen blevet tortureret. De blev simpelthen tortureret, sikkert også voldtaget af alt muligt. Af vagter, fulde, dumme vagter der. Og sikkert også misbrugt kvinderne. Da dette anslag mislykkedes for Hans, trængte han en nat sammen med sin søster Grete ind i Katharines hus, kvælte hende og gemte hende i en af ovnene. Opskrifter eller kostbarheder fandt de ikke. Trods oplagt grovmor frikendte retten dem begge. Hans endte som byrådsmedlem i Nürnberg. Denne beretning blev gennem folkemunde genfortalt, ændret og omdigtet, og senere optaget i brødrene Grimms eventyrsamling. Nå, det var da en rigtig grim historie. Så, men det var ikke sådan Hans og Grete, som I kender med de der børn, der blev lukket ind i en heks. Den heks var bare en ung kvinde, som har flyttet ud i skoven, bagte honningkager, og så er der en anden
tosset mand, der har angivet hende som heks, som blev tortureret af mulig. Og løsladt, og så kommer han tilbage med hans søster og dræber hende. Og lægger hende ind i Norge, og måske brænder hende. Yes, men tilbage til historien her. Det har jeg ikke hørt noget om. Yes, der er ikke så meget her, skål. Så man lærer dig lidt. Hvorfor det er det her blad her, det aner jeg ikke noget om. Altså sådan en tegneserieblad, der hedder Kalar her. Hvorfor det er med Bisonok og sådan noget der. Det ved jeg ikke, men det er fint nok. Men jeg så i... Jeg så det der kampflyver på bagsiden, de havde sådan en beskrivelse af de der flytyper fra 2. verdenskrig. Det skulle de til at gøre det, hvad jeg skulle prøve lige at bladre dem igennem der. Om jeg kan finde mere af det på bagsiden, der står information om det. Men det skulle nok vente med at gøre til at læse sådan en kampflyver. Og det er sådan en gamle 60'er helikopter. Kan være en gammel Sikorsky. Vi flyver nu til Mombasa, hvorfra de og løjtnanten fortsætter til kysten med et andet fly. Og derfor fortsætter vi rejsen med en motorbåd til stedet. Jamen, historien er noget med en eller anden hemmelig by. Ja, løjtnant La Piecière vil ledsage dem på dette helt ukendte eventyr. Men tegningerne er jo fine. Nu er vi simpelthen optaget 31 minutter, men det bliver så 3 dele. I Mombasa overnatter Kalar og Gib på en af byens hoteller. Nej, hør nu Gib, vil du også barbere dig? Hold op med det. Nej, han ser altså anderledes ud her. Han ligner sådan en mandestriber eller sådan en mandlig model. Sådan så han altså ikke ud i de der nummer 19, 20 stykker. Han ligner blevet yngre og ser sådan mere modelagtig. Han ligner sådan en mandemodel, undertøjsmodel, sådan en mandestriber. Sådan en Barbie-kendt. Sådan så han altså ikke ud. Det er sådan en gammel, privat, en gammel Learjet. For omkring 70'erne der. Der er sådan en gammel tomotor, så det er sådan 6-8 sæds. Næste morgen letter de med et fly, der hurtigt bringer dem ud til kysten. Det kan ikke være dårligt at have sådan en lille jet der. Sådan en lille 8-10 sæds privat jet. Lige kunne ræse til alle mulige steder hen. Har de en idé om hvad det er der sker i ruinerne af byen Gita? Nej, men jeg tror ikke på at denne mystiske kraft udgår fra onde ånder, som de indfødte tror. Nej, men der må være en eller anden forklaring. Og den forklaring skal de og jeg finde frem til. Det er sandsynligt et stort mysterium for i ruinbyen, hvor der er bevæbnede gorillaer. Det er ikke bare gorillaer, der holder til på stedet. Tak, min ven. Din hjælp er mig til stor nytte. Nå, begynder de at slippe gulv igen også, og børnene skriger og sådan noget. Vores venner har fortjent en lille ekstra ration, Ophelia. Ja, far. Det er fortræffelige hjælper. Der er simpelthen sådan en køn dame også. Gorillaerne bliver fodret med bananer. Den der kønne dame, det er den der hemmelige by, de leder efter. Med et bliver der slået larm i det forunderlige laboratorium. Se professor, en båd nærmer sig kysten i fuld fart.
Den skal jeg hurtigt forstandse, Drescher. Ja, du prøver at se, der er så nogle helt andre anderledes tegninger. Men nu er der gået kuk i trykket, fordi det er bølgerne fra det vand her, der er kommet med her. Men der er så nogle helt anderledes tegninger, bare sådan noget sort-hvid krimskrams. Men desværre er trykket gået, der kom for meget tryksvært på. Det her, det bølgerne er kommet med herfra. Den der gorillaen, det sorte tjære der, eller den er ikke tjære, hvad hedder tryk, kommet hen her. Så det er Gitter Kalar. Det er motorbåden med Kalar og løjtnanten. Sejl båden helt ind til stranden. Med et fordømt motoren er gået i stå. Det havde jeg også regnet med, den ville. Haha, de paralyserede bølger virker hver eneste gang. En skam, vi ikke kan tændiggøre motorbåden. Bølgerne bliver udsendt fra en antenne, der hæver sig over ruinbyen. Der er simpelthen sådan, der en sender, der sender sådan nogle mærkelige bølger ud. Der har vi en bevæbnet gorilla med et gevær der. En vagtpost. Og så har vi simpelthen nogle dykker. Desværre er trykket gået, der er kommet dobbelt sådan trykket fra den anden side, bliver kommet oveni. Kalar og løjtnanten forlader hurtigt motorbåden. Der er nogle fine tegn på sådan en fisk her og sådan noget. Og dykker. Og en krabbe her. Det tager ikke lang tid at svømme ind til kysten. Bare vi ikke er blevet set af for dem. I hvert fald er vi i dækning her mellem klipperne, så længe det varer. Vi er temmelig langt fra ruinbyen. Lang vej at spacere. Ja, vi behøver et transportmiddel, løjtnant. Ajja! Jeg tror min nabo, der er jeg tosset, men jeg kan godt råbe det. Så skal jeg have sådan en lydtæt boks. Hvis jeg skal sidde og råbe rigtig højt, så skal jeg have sådan en. Men det kunne man faktisk godt her i mit soveværelse. Man kunne godt lave sådan en lydisolering for enden af væggen og på siderne af væggen. Og så bygge sådan en midten af rummet, bygge sådan en et væg op. Nej, sådan en simpel lydisolering. Så lave sådan en lydisoleret speakerbox med sådan en med usum med lys i og så usugning. Noget aircondition eller andet, så jeg ikke bliver for vej. Ikke aircondition, den larmer selvfølgelig også. Nej, det skal være sådan noget ventilation i, ligesom badeværelse, man kunne gøre et eller andet der. Og to elefanter hører Jonas herre. Ja, det kunne man også bruge som en livestreamer, hvis man lå og livestreamede. Så kunne man have sådan en boks, man kunne sidde og råbe og skrige i og sådan noget. Så man sidder og livestreamer og spiller den halve nat og sidder og drikker og sidder og råber alt muligt. Og to elefanter hører Jonas herre. Ajja. Jeg tror ikke det nytter noget at købe et nyt blad der, men det kan jeg jo prøve. Hvis det er ikke sikkert det er alle blade. Køb et nyt et nummer 85. Det vil jeg alligevel gøre, for der er skrevet på det her, så hvis han har nogle af dem her nummer 85 i en god stand, så vil jeg købe. Og så vi kan ride på den, løjtnant.
Utroligt, men jeg har aldrig reddet på elefantryg i hele mit liv. Så er video lige ved at splitte. Jeg tror, video lige er splittet til en